velkommen til Sigurd fortæller bibelhistorier. Hej Sigurd, vil du ikke fortælle en historie fra Bibelen for mig? Hey Sigurd, vil du ikke fortælle en historie fra Bibelen for mig? Er du klar til at gå i gang? For det er fuld af action! Tjubang! Jo, Snapper, jeg vil gerne fortælle en historie fra Bibelen for dig. Yeah. Ja, Snapper, jeg vil gerne fortælle en historie fra Bibelen for dig. Og jeg er klar til at gå i gang, for det er fulde af action og tjubang. Hey, Sigurd, vil du ikke fortælle en historie fra Bibelen for mig? Jo, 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 Snapper, jeg vil gerne fortælle en historie fra Bibelen for dig. Jeg er klar til at gå i gang, for det er fulde af action og tjubang. Ja, så Sigurd, Sigurd. Ja? Sigurd, prøv, kan du ikke lige komme herover og hjælpe mig? Hvad skal jeg hjælpe dig med? Jamen, det er fordi, at da hende, den lille der, hun skal døbes. Jeg var nemlig... Døbes? På det, ja, det hedder ikke døbes, det hedder, at hun skal døbes. Nå, ja, ja. Mm? Det var det. Fordi i søndags, der var jeg i kirke, fordi der var jeg til, der så jeg sådan en lille barn blive døbet. Nej, ikke døbet. Døbt. Mm? Altså, ja. Du så et barn blive døbt? Ja. Ja, det er nemlig rigtigt. Og nu skal altså, jeg kan jo ikke døbe, det skal man jo være præst for at gøre, men altså, vi kan godt lege det. Jamen, altså, ved du hvad, jeg har sat en præst derovre, der har jeg leger af den der præsten. Nå, okay, så siger vi så det. Den så den er der. Altså, det man gør, når man døber, det er jo, at man hælder lige bitte smule vand på hovedet af den, der skal døbes. Yeah. Men sig mig lige en gang, Snapper, ved du godt, hvem der var den allerførste, der døbte mennesker? Ved du, hvem det var? Nej. Var det dig? Nej, det var ikke mig. Nej, det var en, der hed Johannes. Johannes Døberen hed han. Ved du, det er en af de historier, der står noget om i Bibelen. Vil du så ikke læse den for mig? Rigtig gerne. Jeg tager lige Bibelen, så ser jeg kan finde den. Ja. Historien om Johannes Døberen. Ja. Bum, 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 den vil jeg godt bum. Høre. Er der med, Snapper? Ja da. Nej, okay. Hop. Skal jeg lige se en gang, hvor den er henne. Bum, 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 bum. Der. Det er Johannes Døberen. Du har sikkert hørt om, hvordan Jesus blev født af jomfru Maria i en krybbe i en stald julenat. Hans far var jo egentlig Gud, men Marias mand hed Josef, og derfor var Josef sådan en slags papfar for Jesus. Jesus voksede op i byen Nazaret, hvor Josef passede sit tømmerværksted og reparerede borde og skabe. Der var ingen, der vidste, at Jesus var Guds søn, og måske vidste hans mor det godt, men ellers var der ikke. Men hver gang den lille Jesus hørte om Gud, så hørte han meget interesseret efter. En dag var de på besøg i et tempel. Ved du, hvad et tempel er? Nej, det ved jeg ikke. Nej, det var sådan hed kirkerne dengang. De hed templer. Og Jesus var blevet 12 år, og pludselig kunne Josef og Maria ikke finde ham. Hallo, Jesus, hvor har du gemt dig? Råbte Josef og Maria, og så ledte de alle vejene uden for templet. Men tænk, så opdagede de, at inde i templet sad der en masse kloge mænd og hørte på en, der fortalte om Gud. Og ved du, hvem det var? Nej, hvem var det? Det var drengen Jesus. Nå. I ved da, I skal finde mig her i min fars hus, sagde Jesus med et smil, for han synes, han hørte til i Guds hus. Jeg tænkte nok, sagde Maria til sig selv. Der er noget ganske særligt ved den dreng. Ja, jamen han var jo Guds søn, ikke? Jo, det var han. Og jeg tror også godt, hun havde en god fornemmelse af det, for hun havde fået det at vide af englen allerede dengang, da hun skulle føde ham. Nå, Jesus havde en fætter, som hed Johannes. Det var faktisk hans grandfætter, men nu siger vi fætter. Han var en pudsig fyr, som levede af at spise honning og græshopper. Gud havde fået en god idé med Johannes. Hvis man dyppede folk i vand, så kunne det være en måde at vise, at man var blevet vasket ren og var klar til at begynde på et nyt og bedre liv. Var de da så meget beskidte? Nej, det var ikke beskidte. Altså, det var fordi, at mange af dem havde gjort noget forkert, ligesom alle mennesker kommer til at gøre en gang imellem. Og så det der med, at de blev døbet i vandet, så kunne de ligesom blive renset på den måde. Og så kunne de starte på en frisk, og det var sådan set ideen med det. Nå, hvad så? Og det var en god idé. Johannes kunne være den, der puttede vand på hovedet af folk. Derfor sagde Gud til Johannes, hør her, Johannes, kan du ikke samle folk nede ved floden og døbe dem ned i vandet? Ja, vi kan jo kalde det, at du døber dem. Og på den måde kan folk få vasket alt det forkerte af sig. De kan fortryde det, de har gjort forkert, og de kan blive klar til et nyt og bedre liv, hvor de tror på mig. Hvad siger du til det? Johannes var helt med på Guds idé, så han begyndte straks at samle folk nede ved floden og døbe dem en efter en.
Først synes folk, det var noget mærkeligt noget at blive dyppet helt ned i flodens vand. Men efterhånden, som flere og flere blev dyppet, så ville de alle sammen døbes, og Johannes fik rigtig travlt. Nu sagde du også dyppet, og det ser også ud som om, de blev dyppet helt ned under vandet. Jamen, de blev faktisk dyppet dengang. Det gør man ikke i dag, men dengang der var det helt ude i floden, og så blev de dyppet helt ned under vandet. Blablabla. Var de så ikke bange for at drukne nogle af dem? Jo, det var de. Det var faktisk sådan ret dramatisk. Men alligevel ville de alle sammen døbes. Men i landet var der nogen, der hed farisæerne. Farisæerne? Farisæerne. Det var sådan en slags præster, som var godt gale i skralden over alt det der med Johannes og Jesus. De synes nemlig, det var dem, som skulle fortælle folk om Gud, og ikke ham, den mærkelige Johannes, der dyppede folk i vand, eller den mystiske Jesus, som talte til folk i templet. Hvem er du egentlig, og hvad bilder du dig ind? Sagde farisæerne til Johannes. Jeg er Johannes, og jeg døber folk, for det har Gud bedt mig om. Men jeg er ikke Guds søn, det er Jesus, sagde Johannes. Så blev farisæerne endnu mere sure, for de kunne ikke forstå, hvorfor Jesus skulle være Guds søn. Sikke noget bras, hvis Johannes og Jesus blev alt for populære, så var der ikke nogen, der ville lytte til dem mere. Nå nej, det er klart, ja. Så blev de sure. Så blev de sure. Da Jesus hørte om alle de mennesker, der var blevet døbt, gik han også ned til floden for at blive døbt af sin fætter Johannes. Allerede på lang afstand genkendte Johannes sin fætter Jesus. Der kommer min fætter Jesus. Ham har jeg vel nok ventet på, sagde Johannes glad. Jesus nærmede sig og sagde, at han rigtig gerne ville døbes af Johannes. Jamen, Jesus, du er jo Guds søn, sagde Johannes og bøjede sig for ham. Så må det da være dig, der skal døbe mig. Nej, sagde Jesus, jeg vil gerne døbes af dig, Johannes, for du er Johannes døberen. Okay, jamen så vil jeg rigtig gerne døbe dig, Jesus, sagde Johannes stolt, for det der med at døbe, det kører rigtig godt for ham. Og da Johannes døbte Jesus, skete der noget meget mærkeligt. Hør nu godt efter. Mm-hmm. Himlen åbnede sig, og ned fra himlen fløj der en due, som kredsede lige over Jesus' hoved. En due betyder nemlig fred, eller håb, eller kærlighed. Og denne due var det, som man kalder Helligånden. Helle hvem? Nej, ikke med Helle. Helligånden. Mm. Og altså, det var den der ånd, som var inde i Jesus. Mm. Helligånden. Mm. Og i det samme kunne de høre Guds stemme op fra himlen. Han sagde, nu har jeg sendt min søn Jesus ned til jer. Ham elsker jeg, og ham skal I lytte til. Nu kunne alle folk godt se, at der var noget om snakken med ham Jesus. De blev døbt af Johannes døberen, og så hørte de godt efter, hvad Jesus sagde til dem. Og farisæerne, ja, de turde ikke røre dem alligevel, selvom de havde meget lyst til det. Derfor døber vi stadigvæk i dag vores børn. Det var det, du havde set, ikke? Mm-hmm. Jo. Når vi døber et barn, så inviterer Gud dem indenfor og giver dem muligheden for at være et af hans børn. I dag døber vi dem ikke helt ned under vandet, som Johannes døberen gjorde. Præsten giver dem bare lidt vand på hovedet, og det er en fin måde at vise, at nu er de blevet døbt. Barnet kan selvfølgelig ikke selv sige ja eller nej, men det er også lige meget. Det vigtigste er, at vi giver de små børn muligheden for at blive Guds børn. Så kan de selv senere finde ud af, om de vil tro på Gud eller ej. Men Gud er ikke i tvivl. Han elsker hvert eneste barn, og det lover han igen og igen. Hver eneste gang et lille barn bliver døbt, ligesom Johannes døberen gjorde. Jeg synes altså, det er meget godt det der med, at de små børn, de kan godt blive døbet. Og ved du hvad, så kan de nemlig også lige få vasket håret samtidig med jo. Men prøv lige at høre, det der med at blive døbt, det handler jo ikke om at få vasket hår. Altså du ret i, det bliver måske også mere rent, men det er mere det der med, at det ligesom er symbolet, at de bliver renset, og de bliver døbt. Og ved du hvad, som regel, så er det en fantastisk ting at være til sådan en barnedåb. Var det ikke også det, da du var jo, der? Og ved du hvad, vi sang også. Sang I? Ja, skal vi ikke også synge, Sigurd? Det kan vi da godt. Ja. Ja, ved du hvad, så kan vi synge en af de sange, som man kan synge til en barnedåb. Ja. Ja, det vil jeg godt. Ja. Dup. Er du klar, Snapper? Ja, jeg er helt klar. Okay. Er fuld af håb, håb for fremtiden og livet, dette liv som nu er givet,
fyldt med kærlighed, som altid varer ved. Et navn, en kærlig favn, fuld af tryghed uden lige, som Guds favn i himmerige. Denne favn, som vi så trygt kan hvile i. En ånd, en kærlig hånd, en der siger ord så store, som Johannes døber gjorde. Ord som gør, at du er i Guds hænder nu. Et navn, en sikker havn, du i dag dit navn forgivet, og skal bære det i livet, for at vide selv, at du er helt speciel. Lidt vand, lidt god forstand, og familien som dig under, lykken smukkeste vidunder. For når du er døbt, er livets grundlag støbt. Et navn, en evig gavn, for blandt alle folk i vrimlen, så er du af Gud i himlen inviteret til at tro nu, hvis du vil. Ej, jeg glæder mig rigtig meget til, at jeg skal i barnedåb. Til barnedåb igen næste gang. Hvorfor? Ja, fordi nu ved jeg lidt om, hvad det handler om. Nå, og så jamen, synes det jeg simpelthen, det er så hyggeligt. Det er og godt. Og så de der små børn, der er så søde. Ja, og så får lige lidt vand på hovedet, ikke? Ja, men, men Sigurd, ja. Nu Jesus blev døbt. Hvad skete der så med ham? Hvad der skete med Jesus? Ja, hvad skete der så med ham? Jamen, der skete jo simpelthen så meget forskelligt. Der er jo mange flere historier om Jesus. Og noget af det første, der skete, det var, at han begyndte at få venner. Han fik nogle venner, som man kalder disciple. Og den første af de venner, ved du, hvem det var? Nej. Det var en fisker, som hed Peter. Og ham skal vi nemlig høre om næste gang i Sigurd fortæller bibelhistorier.